Velkommen alle sammen til videoen i dag. I dag er det kampen, vi har ventet så længe på top i Superligaen mellem FC Midtjylland og FC København. Kampen om det danske mesterskab, hvor FC København lige nu har 57 point, og Midtjylland har 54. AaB på tredjepladsen har 44, så de er uden for mesterskabskonkurrence. FC København har vundet 2 kampe i denne sæson, Midtjylland har vundet en enkelt, så der er ingen tvivl om, at Midtjylland de skal vinde i dag, ellers så bliver det i hvert fald svært. Vinder de med mere end ét mål, så ligger de nummer ét, både på, fordi at de er bedre indbyrdes, så det bliver ekstremt nervepirrende i dag. Men ja, jeg ser lige om, jeg tror der er noget marsch, vi skal gå her på et tidspunkt, og så kan det godt være, at vi er smuttet ned med indbyen og laver et eller andet dernede. Men det får vi at se, men velkommen til årets vigtigste kamp, i hvert fald i Superligaen. Det er min gamle Midtjylland bilhalsbeskrivelse. Ja, det var det. Den har jeg heller ikke den fra 2022. Den skal vi lige have bestilt hjemme. Den er ikke fedt. Kom for stå. Yeah.
Danmarks største fodboldkamp, Midtjylland mod FC København. Jonas Park efter 3,5 minutter. Den er spillet cirka 7 minutter, og stillingen stadig 0-0. Ja, indkast. Skud! Oj! Sejnsen, skud. Ja. Spillet 13,5 minutter. 0-0 stadigvæk. I Herning. Og som stillingen er lige nu, så har FC København 58, og Midtjylland har 55 point, hvis det her, det står ved magt, vil jeg mærke. Med en stor chance, 5 minutter før pause. God redning. Ja, David Oster ind. Slutfejl på første halvleg, 0-0. Ja, det er okay, så længe de taber den kamp, er det deres altså ting. Ja, det er noget som sagt, når der er kvarters pause, så vender tilbage. Så skal vi til at starte anden halvleg nu. Så har Morten Krogh sparket anden halvleg i gang. 0-0. Og lige nu betyder det, at FCK stadigvæk er nummer 1, 3 point foran FC Midtjylland. Kevin Dixner. Du betyder alt for mig. Så vi følger af til dig. Nu er nok at stå i hjemme. Alle, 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 alle. Halvvejs igennem anden halvleg. Sæsonen er kort. Det er ikke skidt. Og det er også fuldstændig fyldt, så det er som det skal være, man til en topopgør i dansk fodbold.
skal løse det til dig. Ja, da. Skal vi sige så? Hvad ser tilbage, Tom, opgør i Herning? 0-0. Midtjylland, alle, alle. Slutfløjt i Herning 0-0, og de vil gerne have straffespark. Han har fået hvide øre, der ikke er straffe. Hey, man! De fik også efter tid! De fik også efter tid, man! De fik også efter tid, man! Fuck, ikke smør den dommer, mand. Det er den der 0-0. Ja. Tak, at vi selv bare gerne, når vi kommer ind og lytter, hvor jeg siger, at vi stadig tager på en kort.